Så nu vi skal til det, mange har ventet på, nemlig overrækkelsen af prisen som årets bedste restaurant. Årets bedste restaurant byder på en kulinarisk helhedsoplevelse i verdensklasse, og med udmærkelsen Premiere White Guide den absolute højdespringer i dansk gastronomi og restaurantkultur. Vinderen kvalificerer sig til titlen gennem sine totalpoeng, max 100 point i alt, der udgøres af mad max 40 point, drikkevarer max 20 point, service max 20 point og miljø og stemning, der også honoreres med max 20 point. I det tilfælde, at flere restauranter opnår samme antal totalpoeng, er madpoengene afgørende. Prisen for årets bedste restaurant uddeles i samarbejde med Danish Crown. Og det er altså Danish Crown Guldrummet, der samarbejder med White Guide om prisen for årets bedste restaurant. Og vi skulle gerne have en forbindelse til Rune Stockholm. Har vi det? Det har vi ikke. Ja, vi har ikke forbindelse til Rune Stockholm, så vi går videre til Koringen. Og jeg vil lige fortælle til en start, at til uddelingen af årets bedste restaurant, der er der tradition for en countdown blandt vores 10 allerbedste restauranter. I år skal det dog bemærkes, at White Guide på grund af coronarestriktioner ikke har mulighed for at teste restauranter i Grønland og på Færøerne. Derfor vil Cox fremgå på hjemmesiden som en af kongerigets allerbedste restauranter med de point, som restauranten fik sidste år. Cox deltager derfor ikke i årets digitale kåring. Og lad os bare springe ud i det. På en tiende plads med 36 ud af 40 point for mad og 95 ud af 100 totalpoeng. Kong Hans. På en niende plads med 37 ud af 40 point for mad og 95 ud af 100 totalpoeng. 17. Vi har en ottende plads. Og på en 8. plads med 37 ud af 40 point for mad og 96 ud af 100 totalpoeng, der har vi Lyst. Vi har en del 4. plads, og den kommer her. På en del 4. plads, alle med 38 ud af 40 point for mad og 93 ud af 100 totalpoeng, der har vi Jordnær, Kado, Milka og Hurtig Karl og Søllerød Kro. Stort tillykke til alle dem. Og så er vi nået til de tre finalister, som jeg håber, vi kan få frem på skærmen. Finalisterne til årets bedste restaurant er Geranium, Noma og Alkemist. Og på en tredje plads med 38 ud af 40 point på mad og 94 ud af 100 totalpoint, der har vi Noma. På en anden plads med 38 ud af 40 point for mad og 98 ud af 100 totalpoint, Geranium. Og det betyder altså, at Alkemist vinder prisen som årets bedste restaurant. Og så ved jeg, at vi har gjort vores for at få Rasmus Munk med i studiet her i dag. Stort tillykke, Rasmus. Årets bedste restaurant. Hvad siger du tak. Til? Jamen, mange tak. Det betyder jo rigtig, rigtig meget. Hvad kan I bruge sådan en pris til? Jamen, den skaber jo noget opmærksomhed omkring restauranten og det, vi laver. Og ja, det er jo fantastisk. Altså, vi var meget i chok. Vi var så privilegeret at få prisen sidste år. Og det var meget kort tid efter, vi havde åbnet op. Og det var jo lige så fantastisk. Måske endda mere fantastisk, fordi man stod med et helt team, og i dag er det lidt anderledes. Men intet mindre, at det er helt vildt fantastisk at kunne få det, og kunne tage det med tilbage til restauranten, og til alle de fantastiske ansatte, som er ligesom deres skyld, at det kan ske. Og så i sådan en tid som det her, hvor at corona har påvirket året rigtig meget, så er det også dejligt, at der er nogle positive ting indimellem. Ja. Kæmpe stort tillykke. Jeg tænker, at vi også lige skal høre Hellebrunn Carlsen i forhold til juryen, hvad det egentlig er, I har lagt vægt på i jeres bedømmelse. Først tillykke. Alkemist har atter i år formået at trække tæppet væk under alle, der har begivet sig ud på den særlige rejse, en så stor og anderledes måltidsoplevelse, som de næsten 7 timer, man er under kuplen på Alkemist. Værtskabet er blevet endnu skarpere, og det gælder alle, du møder i løbet af aftenen. Forestillingen hviler lidt mere i sig selv, uden at noget på nogen måde er overladt til tilfældigheder.
Det er en storhed, der omfavner gæsterne i en historiefortælling om mad, følelser, ansvar, perfektion, kreativitet, videnskab, nydelse, fjerne verdener, drømme og nærhed. Trods den dramaturgiske arkitektur, der er fantastisk, så er det stadig måltidet, der er i centrum, som bærende historie fortæller. Knapt et år har Alkemist omkalfatret alt, hvad hidtil er prøvet på madscenen. Lidt mere end et år faktisk nu. Og selvom nogle af elementerne er de samme som ved åbningen, så virker de kun endnu bedre, når man prøver dem anden gang. Man forstår den lige lidt bedre. Som min medspiser sagde ved sidste besøg, vi var lige gået ind af den store, imponerende dør, da jeg følte, at vi 5 minutter senere kørte med elevatoren ned til udgangen, men der var jo gået 7 timer. Det er sådan, kunsten er. Den er ikke til at indfange i logikker. Alkemist skal opleves. Man kan ikke begribe det ved at læse eller høre om det. Sådan kræver den fuldendte æstetiske nydelse sit nærvær, hvis vi skal rystes, og det skal vi. Stort tillykke. Mange, mange tak. Det er sindssygt godt gået. Vi er ved at være nået til vejs ende, så jeg tror lige, vi får Niels Seberg ind på scenen. Og så vil vi skåle for alle jer vindere. Ja, skål for alle vindere. Skål og hjertelig tillykke. Kom ind og i billedet her og få en lille tår. Og tak. Det er imponerende, at I fortsætter udviklingen, og jeg ved, du har gang i alle mulige andre spændende projekter. Også tusind tak til Landbrug og Fødevare for at huse os endnu en gang. Og tak til Guldrummet for at have alle her. Ja, nu skal de have sådan en. Tak og tak til Guldrummet for at bakke op om den her pris. Og vi glæder os til at underholde jer alle sammen med masser af friske løbende anmeldelser. Og vi glæder os også til at komme ud og overrække priserne fra de forskellige prispartnere til jer ude på restauranterne. Det kan I alt sammen følge med på på whiteguide.com. Så stort tak tillykke til alle vinderne. Stort tillykke. Og tak, fordi I så med på den her lidt særlige måde. Vi ses ude på restauranterne. Skål. Vi ses. Hej.